Velkommen til den video. I dag der skal vi lave en challenge med der er kun 4 games, men hver 4 game jeg dør, hver gang jeg dør, skal jeg købe et skin. Og det har nogle regler. Det bliver det der og det her og det her. Og nok det her, ja, fordi de har lige nogle jeg synes de her fede skins, især Aura her. Min trøje. Men så hver gang jeg dør, så skal jeg købe et skin. Så når vi dør, hvis vi dør 4 gange i hver, hvis vi dør, vi tager 4 games, og vi dør jo i princippet i det, hvis vi vinder, ja. Så ja, det blev fantastisk. Men ja, glæder I jer? Fordi det er ret mange 4 skins, det lyder ikke så meget, men det er jo dyrt. Det er dyrt. Men skriv i kommentaren, om I synes, det er dyrt. De der skins, om det er dyrt. Det ved jeg faktisk ikke. Synes I det? Jeg tror måske, jeg kan købe en dans for de her V-Bucks, jeg har. Men det ved jeg ikke. Okay, nu lander vi bare lige her. Og jeg tror, at jeg starter med at købe Aura. Hun er et sej skin. Lad os lige kigge efter de her ting. Men ved I egentlig, hvornår det begynder at være jul? Jeg har allerede begyndt at tage mine juleskins på. I kan se, jeg har allerede det her skin på. Fordi det begynder allerede på Christmas. Eller det ved jeg ikke. Jeg tror, det er det. Men skriv om I elsker den nye sæson her. Den var jo kun i 28 dage nu. Ja. Skriv I om I elsker den. Jeg vil sige, det er mit drømmemap. Fordi at jeg var med i sæson 2. Og det var min yndlingsevent. Og jeg elsker det. Det er så fedt, at de er gået helt tilbage. Jeg synes, det er lidt irriterende, at det var så lidt tid, fordi fordi det er et drømmemap for mange YouTubere og for mange spillere, der ikke har YouTube. Det er et drømmemap for dem, der har spillet det her. Så det er virkelig, jeg nyder det bare lige nu, så meget jeg kan. Det her fodboldbane, der skal man lige få et mål. Der er spillere. Der er nogen derovre. Og i målen skulle jeg få koncentreret, og jeg ikke sådan lige snakker. Det er fordi, at jeg skal være koncentreret. Jeg ved, der er en herovre. Men i morgen skulle hvis jeg sådan ikke siger noget, det er fordi, at jeg er koncentreret. Sådan. Perfekt. Der er en. Eller hvad fedt. Hold da op. Han kunne faktisk finde ud af edit. What? Det troede jeg sgu da. Det troede jeg da ikke, han kunne. Det var lidt sejt. Jeg troede ikke, han kunne finde ud af edit. Hvor er der nogle spillere? Der var jo en bil, men ham er så ikke lige hvor kørt hen. Kan man få et mål med en bil egentlig? Kan man det? Skal vi teste? Hvad skal vi så køre over den her? Der sker ikke noget. Nej. Yes, mål! Kan man få det til at stå 4-0? 4-0. 4-4. Lad os lige få det til at stå 4-0, fordi så har jeg lige gjort en god sag. Jeg vil i princippet gerne dø, men
nu skal jeg også spille. Jeg vil gerne spille rigtigt. Fordi så bliver det sjovere. Okay, jeg er jo virkelig dårlig til det her. Jeg går til fodbold. Men jeg går ikke lige til noget Fortnite-fodbold. Og jeg tager lige det. 2, så det tager 2-0. Hvor man kan se, det står hvor den. Ja, 2-0. 2-20 den øl. Der er en her. Bum, bastik, sejler af. Jeg har taget meget skade af ham her. Ja. Da. Lad mig lige edit. Nå, åbenbart kan jeg ikke få lov at edit. Nej. Okay, jeg har kun 9 HP. Jeg tror, jeg dør snart, fordi at fuck, jeg har lidt HP. Se om jeg kan finde det sted at komme væk. Er der ikke et eller andet medkit, der ligger herovre? Eller et eller andet, fordi hold da op. Jeg har virkelig lidt HP. Der er en kiste her. Please. Okay, vi håbede. Venlig. Der var der ikke. Jeg troede, der var en anden mission. Jeg elsker egentlig sniper så komme tilbage. Jeg ved, jeg elsker det sådan. Jeg elsker det. Jeg synes det er lidt dårligt rocket launcher at komme tilbage, fordi at det havde jeg. Jeg havde det rocket launcher i chapter 2. Så jeg ved ikke hvorfor jeg skulle elske den igen, men jeg føler at de har ramt plet. Okay, jeg skal væk. En ram. Den har ikke ramt en gang, men... Nej, no way. Jeg vidste ikke. Nå, jamen, vi skal gå ud og købe et skin. Jeg glæder mig, fordi at der er nogle fede skins, jeg gerne vil have. Og den ene, det kan være... Det skal vi lige gå ned og kigge på. Hvad skal den ene være? Ved I det? Lad os bare lige tage ham her. Bum. Chakalaka. Bum, chakalaka. Boom. Kan man equip de her skins? Hvordan equipper man den? Kan man noget af det? Der er han. Skal vi tage den backpack på? Ej, lad os lige tage hans backpack på, fordi hans backpack så ret cool ud. Hvor er den? Der er den. Så. Ser det her skin fedt ud? Altså, jeg synes, det ser okay ud. Hende, hun ser der... Jamen, det også fået... Jeg ved, Aura ser sej ud, og hun ser sej, og hun er også okay. Og hun er også okay sej. Aura, synes jeg ellers er virkelig fed, fordi hun har sådan en tynd mave, og det er virkelig godt, når man spiller. Men ja. Skriv ind i kommentarerne, om I har Meowth, den rigtige Meowth. Fordi at Meowth, den normale Meowth, er princippet mit yndlingsskin. Kan I skrive i kommentaren, hvad jeres yndlingsskin er. Og husk lige at skrive og bruge min support creator code. Det er bare Lucas Gaming. Ja. Men altså, jeg skal ikke tvinge dig til noget. Men jeg vil sætte virkelig stor pris på det. Fordi så kan det være, der kommer nogle bedre videoer i fremtiden. Men ja. Skriv egentlig om I kommentarer. Nej, det har jeg jo sagt.
Synes I egentlig, det her sted, det er fedt? Altså, synes I, mappet er fedt? Synes I, de er bedre, de har lavet ændringer, eller? Altså, jeg synes, at det er... jeg synes, at det sidste Battle Pass skin, det er ret dårligt. Ja, det er ikke lige min stil. Altså, min stil det er mere sådan noget tyndt nu. Jeg kan ikke finde ud af at ramme. Men tror jeg egentlig, at maskingevær kommer det der siger... Hej, hvis I så det på introen. Det der maskingevær Eminem han havde. Hvor det stod Mom Spaghetti. Og hvis I ikke ved, hvad Mom Spaghetti betyder, så er det den der sang, hvor han synger Mom Spaghetti is sweet arms ahead is someone tready. Men det er den, som... Jeg håber snart, det kommer. Måske det kommer et nyt sted, fordi der er nogle steder, som... Ja... Der ikke skulle være... Der ikke er her. Altså, jeg håber bare, at de kommer på et tidspunkt. Men jeg glæder mig til, hvis maskingeværet kommer. Og de siger den der, og Mom Spaghetti kommer. Fordi så kan man bare stå og sige, Mom Spaghetti is three arms ahead is something or treaty. The wood, the road, I'm strong, the crowd, yeah, Mr. Moore. On the go, do Mr. Moore. Ja, altså, jeg elsker den der Mom Spaghetti sangen. Ja. Vi starter allerede med noget godt loot. Ej, okay. Det var bedre, hvis vi fandt en grøn... Nej, ikke en grøn, men en blå SMG. Fordi at så vil det kunne gøre det her bedre. Okay, der ligger lige en af, og det der er gode nogen. Sådan. Er der allerede nogen, der er i fight? Ja, det er der. Det er der. Ja, det er en af mine helt yndlingssteder på mappet. Du ved, lige her jeg startede med at lande med Okay. Fair nok. Han ramte mig godt nok. Men ja. Nu skal vi jo købe en mere skin. Men det bliver spændende. Et mere skin. Jeg tror, jeg tager alle de skins på at købe. Men måske, det ved jeg ikke. Og så tror jeg tager hende her. Bombastic State, der ikke købt. Sådan der. Og så skal jeg have ham her, og den sidste. Og så de to. Så er videoen i princippet slut. Så 2 games mere. Hvad? Okay, det var bare lige min mor, der var meget lidt kendt på mig selv, der var offensmed. Men ja, det kan man jo ikke lige nu, når man er i gang med at lave en video, vel? Så ja. Det bliver godt. Ja. For jeg glæder mig til, at jeg får alle mine skins afrettet. Jeg tror, det er nok hende, jeg køber til sidst. Altså, synes I, det er nogle fede skins her, men jeg køber dem. Fordi at, altså, jeg synes, det er nogle okay nogen. Især Aura. Hende kan jeg ret godt lide. Og her. Jeg tænker at lande her ved fyrtårnet. Hvor er det nu fyrtårnet? Nu det her vi ser. Hvor dumt. Det var der vi skulle lande. Det var der vi kunne lande til sidst. Men jeg tror bare jeg lander ved fyrtårnet dernede. Det er et dejligt og fint sted. Jeg har ikke lige været dernede, men i chapter 2 der elskede jeg at være nede i fyrtårnet og nogle andre. Og et andet
Var det ikke? Jeg tror, det var det der. Okay, jeg kan ikke lige huske byen, men jeg ved ikke faktisk ikke engang. Jeg er ikke lige en kæmpe nørd af Fortnite, men jeg spiller det ret meget. Jeg har nogle ret mange skins, når jeg har over 200. Kan I gætte dem? Jeg laver nogle flere videoer, hvor jeg siger, om I kan gætte, hvor mange skins jeg har. I har fået den første ledetråd. Over 200. Hvis der er nogen, der kan gætte det, hvad mit navn er, hvis I kan huske det for en video. I må selvfølgelig også gerne kigge. Jeg kan ikke engang huske, om jeg har sagt det i en video. Det bliver spændende, om der er nogen, der kan huske det, eller jeg har sagt det. Så kan I gætte på mange forskellige navne i kommentarfeltet. Og så kan jeg se, om nogen er rigtige, eller om der er nogen, der er forkerte. Men ja, der er jo også... Der er godt nok bare loot her. Og den, der gætter rigtigt, kan det være, at ude i fremtiden, så kan det være, at de kan få lov til at komme... Nej, jeg vil ikke komme... få hvad er det, jeg snakker om? Få 5 gratis skins. Fordi at hvis man kan gætte mit navn, og vi får flere ledetråde, så kan man få nok 5 gratis skins af mig. Der kommer til at være nogle flere giveaways, men ja. Hvad er det her? Cloud Quest. Hvad for sejt? Hey, me again. I forgot a few things last time. Okay, hej mig. Jeg er igen. Okay, jeg er ikke så god til engelsk. Jeg er kun 8 år. Okay, jeg skal lige op af... Der var en chest. Okay, nå, dem havde jeg, men vi kan stadig lige tage en. Ja, altså, de er fede, når man kan bruge dem på nogen, men ikke sådan, når jeg bliver brugt dem selv. I'll try you again. What the... jeg får meget stråler i hovedet lige nu. Jeg tror, man bliver blind her. Okay, man kan jo ikke se en dyt. Okay, det der var lidt nøjeren. Ja, nu skal vi bare tage den lange vej ned igen. Lange vej. Kan man egentlig ikke bare gå sådan her? Okay, det er jo fordi... jeg var død. Oh my god, jeg var så dum. Jeg skulle aldrig have gjort det der. Fuck, hvor jeg dum. Altså, jeg redde princippet lige mig selv der, fordi at jeg begyndte at gå ind til kanterne, men jeg var også virkelig dum. Hvad tænkte jeg synes på? Jeg skulle ikke have gået ned ad den. Det var også det, at jeg gjorde i chapter 2, der var der jeg døde. Jeg var første, og jeg blev anden. Jeg var mig mod en anden i. Og så døde jeg. Ja, og gør det der. Hvorfor tænkte jeg at gå det? Hvad pokker er det for en lyd? Jeg tror ikke, I kan høre det. Det kunne være, at der er nogen herinde. Er der nogen? Okay, jeg skal lige være sikker på, men de vil ikke tjekke herovre bag. Er der nogen? Nej. Okay. Jeg tror, er det en fight, eller hvad er det? Der er i hvert fald nogen. Jeg kan høre, der er nogen. Jeg ved ikke, er der nogen. Det er fordi, der er nogen her. Hvor er den anden henne? For sup. Sup, Sup, mamma. Får jeg tammerne?
Okay, det var lidt farligt, det der. Nu er det godt, jeg har sådan en her. Jeg tror, det var på tide, jeg skal tage sådan en. Jamen, det var bare dejligt, det her. Sådan der, og big, og... der var ikke mere. Ja. Men jeg skulle måske bare lige have bygget, så hun nok ikke have skadet mig så meget. Nogle gange så gør jeg noget, og så kommer jeg i tanke om, hvad jeg skulle have gjort bagefter. Okay, 36 tilbage. Det går fremad, det her. Jeg tror, jeg skal bare lige... Det vil jeg kunne høre. Jeg synes, jeg kunne høre et fodspor. Er der en? Okay, der var ikke nogen. Men jeg hørte en skud hernede fra. Det kunne man godt være, man lige kunne gå ned og tjekke en. Det ud. Okay, det kan jeg bare ikke se. Det er fordi, jeg kigger efter det der store kæmpe hul, der er. Prøv at se. Nu kan jeg lige tage den. Prøv at se det store sort hul. Det er det, jeg prøver at kigge ind i. Altså. Stop. Farvel. Hvad er det, jeg skal stoppe på? Okay. Hold op. Gå. Ej, jeg er nødt til at sige gå. Nå, kunne jeg ikke gå. Nå ja, han skal sgu da også gå. Fordi han er en idiot. Han er stupid. Det skulle da bare lige hyggeligt eller regne rundt. Her. Er der nogen derinde her? Ej, jeg prøver lige at lege lidt med ham. Okay. Han gav mig godt nok ret mig. What? Det var jo lidt sindssygt. What? Okay, han fik godt nok ramt mig. Nu bliver jeg nødt til at penge en big på grund af ham. Men det er morgens spaghetti, jeg kan se der. Er det morgens spaghetti, jeg kan se der? Det skal jeg lige kigge. Er det morgens spaghetti? Sweet spaghetti. Er det morgens spaghetti? Lad mig lige se. Morgens spaghetti. Jeg kunne godt lide morgens spaghetti. Det er fordi han var på en ølbar. Morgens spaghetti. Det står for ræren. Snoop Dogg. What's up, bro? Det ligner meget fattigt landsby, det her. Ja. Men fattige kan jo også godt være stærkere og alt det der. I guess. Okay, skal vi gå ind mod Snoop Dogg sted? Ej, det tror jeg ikke. Der er en fisk. De er jo ret gode. Den kan jeg ikke rigtig lide. Healing machine. Nej, ikke en healing machine. En healing kunde. Nej, så eller hvad nu det her. Men det er bare hyggeligt. Jeg synes bare, det er hyggeligt nogle gange at rende rundt her. Det var her, jeg dræbte en sidste win. Det der win, jeg mistede, det var lige her. Det var Snoop Dogg skin. Der var jeg lige deroppe. Og så stod den og spredte her. Og så jeg dræbte ham. Ej, kan man lige se? Så jeg lige prøver at lave det, sådan jeg dræbte ham. Ej, det går sjovt at lave, sådan jeg dræbte ham. Ja, og så var jeg heroppe. Og så det jeg gjorde, det var, at så løb han hernede, og så gjorde sådan her. Og så ramte ham 100 med, jeg ramte 100 med en høj shotgun, og så gjorde sådan her. Og så dræbte jeg ham. Jamen, det var sådan, jeg vandt. Okay, hold da. What? Det var godt nok mange match, jeg lige brugte på det der. Shit.
Hvor er min... jeg skulle lige til at sige spaghetti henne. Hvor er min bil henne? Det var det, jeg skulle sige. Men det er Snoop Dogg. Snoopy. Hvis I ikke ved, hvad det betyder, så betyder det savlig hund. Ej, nej, jeg skal ikke komme væk. Lad mig. Okay, han har en sniper. Hvad fanden er det? Et gudshus? What the fuck, say? Der er han spiller op i gudshuset. Den spiller slås. Ej, jeg skulle lige lave den der. Så kan du jeg kan ikke udtale. Mom spaghetti. Hvorfor smutter han? Bangebox. Ja, du bangebox. Der er en lige der. Okay, venner. Undskyld, jeg ikke lige snakkede til jer. Det var fordi, at jeg var i en fight lige der. Måske skal jeg bare gemme mig her. Jeg kan bare gemme mig lige her. Nu har jeg lige sat et bazooka-skud efter ham. Så. Det her, du kunne jo lave som om, at jeg er død lige her. Nej, okay. Det vil han nok ikke tro. Jeg kan ikke dø ud af den blå luft. Og så bange er jeg sgu heller ikke. Okay. Lad os lige se og kigge efter ham. Okay. Slap lige lidt af. Du skal lige slappe lige meget af. Det der, what? Han rammer meget. Det der var med en sniper. Men shit. Okay, han med en medkit nede hans. Jeg skal lige have det der. Det var jo helt vildt. Shit, man. Okay. Lad os lige heal lidt her. Og den sidste. Bum. Mom spaghetti. Okay, han har taget high ground. Det er ret irriterende for mig. Jeg tror, jeg taber den her kamp, fordi han er ret god, ham der. Okay, min taktik bare lige nu er og lige se, om jeg kan komme væk fra ham. Eller om skal man så fighten op mod ham. Det ved jeg ganske ikke. Men
Okay. Slap lige lidt af. 1 HP. 1 HP, venner. Okay, slap. Han skal lige skrue lidt ned. Skrue lige lidt ned her. Shit. Det er også fordi, at jeg ramte ham mere end han ramte mig. Og det var dejligt, at jeg lige fik ham. Yay! Ej, jeg ved ikke engang, hvorfor jeg sagde det. Klip det ud af videoen. Okay, det kan jeg ikke. Okay, det kan. Hvad er det, jeg siger? Det kan jeg godt. Jeg er fuldstændig død i dag. Ja, jeg siger åbenbart alle mulige ord, der ikke giver mening. Der er 7 tilbage. Jeg ved godt, der står 8 deroppe, men det er jo fordi, at man tæller ikke sig selv med. Så der er på princippet 8 tilbage. Er der egentlig nogle spillere, jeg kan snipe? Ej, jeg troede lige, det var en spiller, så skulle jeg lige få et ordentligt snipe på ham. Men jeg tror, der er en... Der er i hvert fald nogen herovre, der er fight. Dem kunne man godt lige blande sig med at snipe efter dem. Jeg tror bare, jeg gider lige at snipe lidt nu. Er der nogen? Ja, der er en der. Han er lige der. Hvor er den, jeg siger? Hvor er den? Jeg kan ikke lige se ordentligt, hvor han er. Ordentlig snipe der. Ordentlig snipe. Ja. Det var et ordentligt snipe, den vi ramte bilen. Fuck, nej. Okay, der er en, der går i virkelig build mode. Der er en, der fandme går i build mode. Shit, han går i build mode. Okay. Han fyrer en bazooka mod mig. Okay, det der gik virkelig ondt, det der. Au. Okay, jeg tror, jeg kan bruge mit bål nu. Bål. Der. Nej, bål. Hvad er det? Fuck, de har lavet nogle syge snipes. Hvem er det, der gør det der egentlig? Ja, hvem er det måske, der gør det? Det her, han står lige der. Han står der med en sniper lige der. Han er så syg. Han er derinde. No, det var ellers en ordentlig snipe, det der, hvis jeg lige kunne få ramt dem på dig. Snipe nu, man. Kom nu. Stop det der. Stop, mister. Stop, det der skal du stoppe. Han er i fight mod en anden en, og jeg bare irriterer ham lidt. Nej, han skulle ikke hoppe der. Hvorfor? Peek. Mister. Peek. Jeg prøver bare at skyde det ned så. Boom. Ordentlig snipe der. Hvad med det irriterende, det der? Har lige synes dræbt den ene eller noget.
Nå, venner. Vi skal købe det næste skin, og jeg tror også, vi tager det, at vi bare lige tager 2 skins nu. Fordi at videoen begynder at vare lidt langt nu. Så vi køber de sidste skins her. Nu går vi lige ned, fordi at den her, den må gerne lige have 2 skins. Det er jo fint. Aura. Aura Daura. Og den sidste er ham her. Boom boom bastik. Blastastic. Boom boom bastik. 600, og så har vi lige præcis råd til at købe. Sådan der. Nå, men tak fordi vi simpelthen den her video, venner. Og jeg håber bare, at vi like og subscribe. Vi ses!